Hun sænker sig en gave for sig. Hun har ønsket sig en jakke med dejlig chokolade. Okay, til. Hvor smiler hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Gid Silla længe leve, mor sine ønsker opfyldt få med dejlig chokolade og kager til. Silla længe leve, hurra, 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 og så det lange, hurra! Hej du mange kærester, hva'? Mia! Nej, Joke, hvad har du lavet? Sådan! Sunday! Hvem er Silles kæreste? Nej, jeg synes, det er nederen, de ikke tæller igen.